du, jeg gider? Ja, det skal jeg nu! Ja, kom nu. Nej. Jeg har faktisk også et liv til mig. Du skal i skole! Hold kæft, mor. Ja, du skal i skole! Altså kæft. Nej, du skal i skole! Og det er afgørende! Jeg vil ikke skole. Og du skal også med din lille mor til skole! Men jeg vil ikke i skole. Jamen, du skal også i skole! Tag min bamse. Nej, Jo, giv mig den så. nej, Nu nej, kan du så lade være. nej. Åh, nej. Jeg er træt. Skrid, Hvorfor skulle jeg gøre det? fordi der siger det. Jamen, jeg er da ligeglad med, hvad du siger. Det skulle jeg aldrig have sagt.